Hvad skal den her hedde? Nala. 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 Kig. Nala. Gå. Det er du. Du er god. Ja, ikke også, Kiki? Slikker mig over. Du ved ikke, at jeg stadig filmer, ikke? Nå. Ja, kom så, Nala. Ja, pust dem. Au, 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 au. Hvem er det, du taler over? Nala. Ja. Au, Kiki. Stikkersvin, nej. Bossen sidder der. På loppen sidder helt væk. Gå så for. Og så Nala holder bare øje med jer. Jeg filmer stadig. Er det spændende? Brødrene står. Kom så, Nala. Kom så, Nala. Det er sådan en pude til beskyttelse. Må jeg få den til at beskytte mig? Tak. Nala. Så slutter jeg noget. Okay, nu er jeg i Nala. Nala. Pus din søster. Kiki. Kiki. Pus søster. Kiki. Stop. Stop. Det er Kiki, og det er Nala derovre. Det er Kiki, det der. Det er den dumme. Efter hende, Kiki. Skal jeg komme med, eller hvad? Det er min trøje. Det er min trøje. Dum hund. Flyt. Og de flår i et håndklæde. De er syge i hovedet. Transportmiddel. Ligesom Frederik. Pas nu på, de ikke bider i dig. Nu er de opkøbt af håndklæde. Mathias finder håndklæde. 2 sekunder. Er du okay? Ja. Hallo? Sit! Og giv den lytter ikke. Stop så! Ja. Stop. Kiki! Nala! Sæt dig. Sæt dig! Okay. Lige der. Sæt dig.